Så er der troldspejlstema på Ultra. Da jeg var barn, kunne man bygge et hus og en benzintank med Lego. I dag er Lego overalt, og det skyldes, at vi er begyndt at fortælle historier med Lego. For al god leg kræver nemlig en god historie. Og derfor fortæller troldspejlet om Legos vej til den gode historie. Hvor Lego er blevet til alt fra superhelte til Star Wars. Troldspejls tema om Lego. Lørdag fra kl. 15 på Ultra.